Vi skal tale lidt om Gustav Wied, vores store danske forfatter, som tilbragte en del af sit liv her i Roskilde. Han blev født i 1858 på Lolland, og voksede op og blev døbt, og da han var omkring de 20 år, så havde han et meget, meget stort ønske om en speciel uddannelse. Og hvad var det? Jo, Gustav var jo glad for at skrive. Det var han lige fra de unge år. Og da han var lille knægt, begyndte han at skrive digte. De var måske ikke lige gode alle sammen, men det var da gode forsøg. Og hans far, der ikke var særlig interesseret i litteratur, kiggede på det og udtalte meget bramfrit. Ah, det har du efter Karta. Det var kælenavnet til hans kone, altså Gustavs mor. Hun er også tosset. Det motiverede måske ikke voldsomt meget. Og faren ville egentlig gerne have, trods alt, at knægten og hans brødre skulle have en boglig uddannelse, men der var mange børn. De havde ikke råd til at sætte dem i gymnasiet. Så det vil sige, at Gustav kom i boghandlerlære. Det smagte lidt af bøger, og det kedede ham kolossalt. Men han kom videre til København efter at have startet sin boghandlertid i Nakskov. Og i København der fandt han ud af, at nu var det altså om at gøre noget ved det. Han ville gerne være student. Han brugte 7 år på det. Han dumpede flere gange, inden han endelig fik sin studentereksamen. Og noget af det, der trak ham ned, det var faktisk hans danskkarakter, hvilket jo er dybt ejendommeligt. Men jeg tror, det ligger nok i, at nogle læger dengang, jeg håber ikke, det gælder mere, havde det sådan, at man skulle skrive efter en bestemt list, og skrev man for blomstrene, så fik man et hak. Jeg gætter på, at det er det. Så var der også nogle andre ting med Gustav. Han kunne ikke fordrage at sætte kommaer. Det kædede ham kolossalt. Så også senere i hans produktion, drejede han meget ofte andre til at sætte kommaerne for ham. Fordi han var vældig god til at skrive. Han havde jo en fantastisk god fantasi. Men de mere formelle ting, det var ikke nær så sjovt som bare dette at skrive løs. Så det kan jeg roligt sætte mig ind i. Jeg bruger mig heller ikke om at sætte kommaer. Men du siger, at han havde meget, meget svært ved den her studentereksamen. Han dumpede faktisk 3 gange til anden del, inden han endelig fik den. Men det pudsige var, at året efter, der blev han faktisk kandidat. Ja. Kandfil. Så han må altså kunne et eller andet med noget det. Noget må der være sket. Ja. Året efter, der kunne han sætte kandfil på sit visitkort. Og det vil så sige, at det kan jo godt være, at der har været seriøse mennesker, der har bedømt ham, hvor han måske har fået en rigtig dårlig behandling tidligere. Vi må jo sige, at det at give karakterer, det ved vi jo fra egne erfaringer, og vel også mange andres, at det ikke er rent objektivt, når der gives karakterer. Det er det ikke, nej. Det har måske også noget at gøre med, hvordan læreren ser på eleven, hvor god han er til andre ting osv. Hvis man skulle være en helt, da jeg gik i skole for mange, mange år siden, så skulle man være god til gymnastik. Det var jeg ikke, og det har han måske heller ikke været. Hvad ved jeg vel? Det ved vi ikke. Men i hvert fald en ting ved vi, det var, at han blev timelærer, efter at han havde taget filosofikum og blev kantfil. Det var på Sundby Realskole på Amager. Hvor lang tid holdt han til det? Det gjorde han ikke ret længe, men han var nu ikke ganske god til at have med børn at gøre. Han tænkte måske nok på at blive lærer, men det blev en meget kortvarig tanke. Han var en dag på Blågårds Seminarium, så fik han nok af det. Han ville faktisk gerne leve af at skrive, men de første år knev det jo gevaldigt. Så han tog blandet job som huslærer, og der kom han blandt andet til godset Overgård over ved Mariager, hvor han var huslærer for godsejerens hustrus barn og nogle af de folks børn, som boede i området, fordi det skulle ikke være til om ene undervisning. Og han havde det vældig godt sammen med de her unge mennesker, og også sammen med familien. Gustav var vældig god til at opleve naturen sammen med de her knægte. De havde det vældig godt, og han lærte dem faktisk utrolig meget. Og i sin fritid, for den havde han jo også en del af, der gjorde han det, han katalogiserede alle Overgårds bøger. De havde virkelig et stort bibliotek, og i dag over på Overgård er det jo vældig fint at se Gustav Wieds sirlige skrift, hvor han så har katalogiseret alle bøger. Det er jo næsten en helligdom derovre. Det er også et meget svært og langsomligt arbejde, hvor man virkelig skal have tålmodighed. Men en gang, det var i 1888-89, der havde han faktisk skrevet 3 digte og fået dem trykt i et tidsskrift, der hed Ny Jord. Blandt andet digte til Natalia Larsen. Jeg tror kun på én gud. Hvordan kom han ind på Ny Jord? Jo, der skete det, at Ny Jord var et tidsskrift, som egentlig var åben over for unge litterater. Og det er jo altid svært at komme igennem med digte. Det gælder i dag, og det gjaldt også dengang. Men det gjaldt måske en lille smule, at digtet var skrevet til Natalia Larsen.
Hun var en meget smuk og meget dygtig skuespiller. Og Gustav og Natalie kom også sammen i en periode, men det blev nu ikke til så meget med indsyn til deres videre forhold. Natalie blev også senere en dame, som ikke specielt blev kendt for skuespil, men kendt for at arbejde inden for pinsemissionen. Men ikke desto mindre, selvom Gustav synes, at det var dog noget mærkeligt noget, så holdt han forbindelsen både med hende og hendes senere mand. Og det var også meget typisk for Gustav. Var der først folk, han havde lært at sætte pris på, så holdt disse venskaber almindeligvis hele hans liv. Samme år, faktisk et par måneder senere, der dør en af hans gode venner. Og sidst i samme måned, der udsendte han et sørgespil i 4 akter. Er der en forbindelse mellem de to, eller hvad? Jeg skal ikke kunne sige det direkte, men det gælder selvfølgelig altid for en forfatter, at man skriver jo sjældent ud af karsken bæl. Altså, Gustav havde det meget dårligt, når nogle af hans gode venner faldt væk. Og det påvirkede selvfølgelig hans psyke, fordi han var et stemningsmenneske på mange punkter. Og det var også en af grundene til, at han kunne skrive. Så jeg vil tro, at det har spillet ind, men jeg kan ikke sige det kontant. Nej, men i hvert fald så kom der et sørgespil i 4 akter ud af det. Men i 1890 så fik han sit første gennembrud i København. Han debuterede med noget, der hed Silhuetter. Hvad var det? Ja, det var en samling af små, søde skitser. Og det, som er meget spændende ved dem, det er jo nemlig, at han havde en utrolig god evne til, for nu at bruge det udtryk, at lure folk af. Han kendte jo mange mennesker nede på Lolland. Han kendte mange mennesker i København. Og han kunne ofte gøre det, hvis han for eksempel satte sig ind på en café, så kunne han sidde stille og roligt hen i et hjørne og studere folk. Han havde ær til en lille notesblok med og noterede et par stikord. Og så gav ham inspiration, så han byggede faktisk sine personer op. Og disse små skitser var og er ganske morsomme. Det er mange år siden, de nu er skrevet. Men når vi læser dem, så kan vi også sige, at flere af disse personkarakteristikker, ja, det sætter straks noget i gang. Og man kan sige, ja, enten er det en person, man selv har oplevet, eller også er det personer, man kunne have oplevet. For de bliver beskrevet så spændende og livagtigt. Med få ord giver han en vældig god beskrivelse af de pågældende. Så det gjorde også, at man begyndte at få øjnene op for, der var der vist en dygtig ung forfatter. I 1891 der udkommer nemlig en novelle, De unge og de gamle. Og det er jo noget af det, som man har hæftet sig ved senere hen, fordi den kostede ham altså noget, må man sige, som vi i dag kan grine lidt af. Ja, ja, det har du fuldstændig ret i. Man fatter jo slet ikke, at det kunne betyde ret meget. Der skete nemlig det, at Gustav fik trykt i Politikken i december 1891 novellen De unge og de gamle. Og Gustav havde det, ligesom vi andre også har det i dag. Man kan ikke overlade små børn til folk, der befamler dem, kort sagt. Han kunne ikke lide pædofili, og det er der ikke noget at sige til. Så i stedet for at skrive en erklæring om, at man skulle passe på noget sådan, så skrev han det ind i en novelle. Og det gjorde han egentlig temmelig diskret. Det er nogle børn, der leger, og så smider de tøjet, og de er ikke ret gamle, så det er der vel ikke noget særligt harmløst, eller særligt ondt i. Det er ret harmløst. Men der er så en middelalderende tjenestehvid, der befamler en dreng. Lige den detalje var nok til, at den daværende censur, for den var der jo censur, censuren hævdede, at han havde skrevet utugtigt, og han burde straffes. Det kunne risikere fængsel. Og det endte faktisk med, i løbet af 1892, der blev afgørelsen appelleret, så det nåede helt op til Højesteret, der gav ham 14 dages fængsel. Og der kan man jo godt sige, at i dag er det fuldstændig vanvittigt, for det er ganske, ganske få ord, som var anstødelige i hine dage, og i dag kan vi overhovedet ikke se noget som helst anstødeligt i det. Men det gjorde, at der var folk, der mente, at han var da også den farlige mand. Men det var han overhovedet ikke. Men i 1892, det var altså samme år, som han røg spjælde i 14 dage, der blev han også kortvarigt forlovet med en Anna Halberg. Ja, det er rigtigt. Og Anna Halberg og han havde det også udmærket, men det holdt altså ikke ret længe. Han var ikke, skal vi sige, så stabil, eller også var kvinderne ikke så stabile. Hvad ved jeg? Men der var en anden dame, hvor det kom til at betyde meget mere for ham. Og det var, da han samme år møder Alice Tytting. Fordi, ja, vi skal også nævne en kvinde mere. Det var Agnes Henningsen. Agnes Henningsen var jo vældig flot, og Gustav var meget betaget af hende.
men hun var ikke specielt betaget af Gustav Hvid. Synes bare, han var da meget flink, men heller ikke mere. Men hun havde på fornemmelsen, at der var nok en type, Gustav ville falde for, og hun måske for ham. Det var netop hendes veninde, Alice Tyting, der kom oppe fra godset Høholt i Nordjylland. Og en dag inviterer altså inviterer Agnes Henningsen Gustav sammen med denne smukke pige fra Nordjylland. Og Gustav faldt jo for den dejlige Alice med det samme. Dels var hun sygeplejerske. Gustav kunne godt lide, at kvinder var selvstændige. Og så røg hun store cigarer. Det gjorde Gustav også. Og det blev de to. De havde et dejligt samliv sammen, der varede lige til hans desværre selvvalgte død i 1914. Jo, der var jo det med Gustav, at man kunne samtidig blive lidt tvivlsom om, hvad mener manden? Kan han lide kvinder, eller kan han ikke lide kvinder? For noget kunne tyde på, at han vældig godt kunne lide kvinder, men andre gange så er han også, skal vi sige, sådan meget nedladende over for den. Hvordan har ledes forholdt det sig? Ja, det er jo altid svært at vide, men mit gæt er, at Gustav nok på nogle punkter var ret generet over for dem. Og det vil sige, at hvis man er generet over for nogle personer, jamen så er man jo ofte usikker. Og det tror jeg egentlig, han blev ved med at opleve igennem mange år. Han kunne ikke altid lige finde ud af, hvad siger man egentlig til damer, og hvad gør man egentlig? Men han var meget glad for sin Alice, og han udtrykte sig jo også en gang meget direkte. Hun er det bedste mandfolk, jeg nogensinde har mødt. Det viser altså, at han fandt, hun havde den helt rigtige karakter. Nu begynder der at komme gang i hans forfatterskab, for i 1894, der kommer Menneskenes Børn, endda anden bind, kan jeg se. Og hvad var det? Var det sådan en samling noveller? Eller hvad ja, det var en samling noveller, og Gustav brugte jo det smarte system, at han skrev almindeligvis noveller til aviser. Og det gav jo nogle penge, og når der så var blevet trykt forskellige noveller i diverse aviser, dagblade og hvad ved jeg, også i tidsskrifter i øvrigt, jamen så samlede han dem, og det var så det, han gjorde med Menneskenes Børn 1 og 2. Som du selv siger, de kom i to bind, og det kom samme år, og de blev også genudgivet. Det var faktisk stor salgssucces. Han rejste også en del, for i 95 der tog han på en middelhavsrejse med det gode skib Baron Stjernblad, og der har han åbenbart også skrevet, fordi der var nogle ungdomshistorier, som så senere hen udkom. Men vi skal frem til 1896, fordi der kom der noget, som godt kunne støde borgerskab, måske erotik. Satyr spil i tre akter. Det får premiere 7. april på Dagmarteateret. Hvad var det for et spil? Ja, det var faktisk et meget morsomt skuespil, og vi kan jo godt more os vældig over det i dag. Det var helt tydeligt, at han var inspireret af, hvad han blandt andet havde set over i Jylland, at der er forskellige personer der, som nærmest er arketyper. Den ene type, det er den meget forsigtige person, som er særdeles bange for at give penge ud. Og der ved man også over i det jyske, at der var en person på egnen, som var så bange for at sågar give sine kreaturer mad, så de var almindeligvis ret tynde. En meget, meget nærig person. Der var en gårdejer, som var kendt for at være festlig og jovial. Ham kan man også kende. Og så er der den person, som i gåseøjne er smart, sælgertypen. Og disse tre herrer med deres kvinder er ligesom de personer, som skuespillet handler om. Og der får man virkelig udleveret disse herrer. Den på den ene side meget nærige, på den anden side den bramfri, runde, joviale, måske ikke særlig kløgtige, men gemytlige. Og så den tredje, den mand, der er lidt smart, men måske i virkeligheden ikke stikker særlig dybt med hensyn til adfærd, men han kommer alligevel igennem. Og det var der nogen, der synes, sådan kan man ikke beskrive folk. Man skal ikke dyrke det, der ikke er på det meget højtidelige plan. Men Gustav mente også, at man skulle skrive nogle morsomme ting, så folk også kunne se nogle af egne latterligheder. Og det er der jo mange andre, der har tænkt før ham. Vi kan blandt andet nævne Holberg. Og der synes jeg selv, at Gustav gjorde det utrolig godt, fordi man kan straks, som også nævnt før, kende mange personer, når man oplever dem på scenen, eller når man læser skuespillet. Det er jo et samme år, han i 1896, at han bliver gift med Alice, og deres første barn, Inge Marie, bliver døbt, og hun blev vist nok produceret, før de blev gift, hvad der nok har vagt en del anstød dengang. Der er også noget med nogle lystige historier, der udkommer. Dem kan jeg ikke umiddelbart
huske noget om. Kan du sige noget om det? Jamen, det er helt på samme måde. Ja. Det var faktisk historier, han samlede akkurat på samme måde som menneskenes børn. Altså forskellige ting, der havde stået i diverse aviser, bliver samlet. Og det gav også ganske gode penge, fordi ja. Det er ikke en kæmpe samling, men den var heller ikke særlig dyr. Så den solgte ganske godt. Ja, nu begynder hans karriere jo virkelig at rulle, kan man forstå. Fordi adel, gejstlighed, borger og bonde udkommer, og bedstemors manuskript, spredte billeder for århundredets midte, udkommer. Men desværre i 97, der får han også en søn, der dør. Så i 1898, der udkommer Slægten, og det er jo et af de store værker i hans produktion. Det er det. Hvis jeg lige skal sige lidt om bedstemors manuskript, så er det i virkeligheden hans mor, der har skrevet det. Hans mor havde jo en litterær år, og Gustav havde set, hun havde jo noget liggende, og synes det burde han da udgive. Det var hun også vældig glad for. Så når der står Gustav, så er der altså Gustav, der har sørget for, hans mors barndoms- og ungdomserindringer udkom. Men som før nævnt, så var han huslæger over på Overgård ved Mariager, og hans oplevelser der inspirerede ham til at skrive sit første skuespil. Og det blev faktisk til efter, han var kommet her til Roskilde. Det kom nemlig, som du nævner, i 1898. Og det handler om en godsejerfamilie, hvor det er sådan, at godsejeren er blevet gift med en meget raffineret dame, og hun matcher ham ikke intellektuelt, heller ikke seksuelt. Det gør til gengæld hendes fætter. Og hvad sker der? Det ender med, at godsejeren bliver så jaloux, så han brænder dem inde, hvilket jo ikke er særlig hensigtsmæssigt. Den stærke person i romanen, det er godsejerens mor, som hele tiden er i stand til at se, hvad der foregår, og som da det er sket, og han angrer vældig, siger, det skal han ikke. Han skal vise, han har stil, og hun ender med de berømte ord, skidt slægt, rådden slægt, levet for længe. Så kan det ikke sige stærkere. Det var en roman, som mange synes var meget stærk, og det er det egentlig også. Men senere skrev han noget, der var endnu skrappere. Ja, vel ja. Umiddelbart efter så kommer noget, der hedder Første Violin. Det er en komedie i fire akter. Han har jo virkelig gjort meget teaterarbejde. Her manden, den havde premiere på Folketeateret i 1898. Så kommer vi til 1899, og der er det jo altså, at karrieren ruller så meget, så han har rigtig mange penge. Og det er det, der er grund til, at han har bygget kastelle, eller begynder at bygge kastelle, hvor vi sidder i øjeblikket i haven. Så kommer et satyrspil, en mindefest, der er premiere på Dagmarteateret. Men der er også noget med, at han var indlagt på Sankt Josefs Hospital. Hvad er fejlet manden? Jamen, han døde jo med flere gebrækkeligheder. Blandt andet var det sådan, at hans fysik var ikke særlig stærk. Fra naturens hånd var han egentlig ikke nogen he-man. Det var også derfor, han så meget op til store, stærke mænd, ikke mindst til Holger Drachmann. Men især døjede han frygtelig meget med maveproblemer. Og det forfulgte ham gennem mange år. Det var ikke bare det, han er til at komme på det danske hospitaler. I 1901 tog han sammen med Alice til Karlsbad, som byen hed. Dengang nåede det jo Karlovy Vary i den tjekkiske republik. Og der gennemgik han de såkaldte vandkurer. Jeg vil nok sige, at jeg tror nok, at der skal tronførte bjerge for, at det hjælper. Men der er diverse kilder, og de bruges også den dag i dag. Man kan nede i Karlsbad drikke disse kildevand. Og der står ved hver kilde noget med den enkelte kildes vandtemperatur og hvor god den er. Og jeg vil da selv sige, at vi var nogle stykker fra Gustav Wilhelmsselskabets hårde kerne, der i 100 år fra romanen Knastes tilblivelse tog til Karlsbad. Jeg hører altså til de forsigtige mennesker. Jeg holdt mig fra vandet. Jeg nøjes med at drikke øl. Det ved man, hvad jeg. Jeg laver godt øl i Carlsberg. Livsens ondskab, det er nok den, som er mest kendt i dag. Den udkom også omkring 1899. Og samtidig, eller næsten samtidig, nemlig 1900, der flyttede de ind i det nye hus. Og der oversatte han også en bog, der hed Snopperne. Men Snopperne, hvem havde lavet den? Ja, det var William Thackeray fra England. Bogen om snobberne er en ganske morsom ting, og Thackeray har gjort det på en meget systematisk måde. Han næsten katalogiserer forskellige snobtyper og nævner altså, hvordan man snobber, når man er den og den og den, skal vi sige, art af menneskeheden. Og det synes Gustav var vældig morsomt, så man kan også godt sige, hvis man slår op i bogen om snobberne, så kan man før eller siden finde sig selv,
Og så kan man jo bosse sig selv efter, hvilken kategori man mener, man hører til. Men det, der er konklusionen, er, at vi er alle sammen snobber. Okay. Den tager vi til os. Men hans store genbrud der med romaner, eller rettere, de bøger, som virkelig holder i dag, som alle kan forholde sig til, det er jo Tormelumsen og Knasted. Bøgerne om de to personer der. Hvor har han de figurer fra? Ja, det er jo et fantastisk godt spørgsmål, som man altid siger, når man ikke ved det. Jeg ved det ikke. Nej. Jeg er sikker på, at det er forskellige personer, han har analyseret, han har taget karaktertræk fra, og så har han konstrueret dem. Fordi Knasted, for nu at starte med ham, han er også min yndlingsfigur, det lægger jeg ikke skjult på. Min kone siger af og til, hun synes, jeg minder en del om ham. Det tager jeg altid som ros. Især fordi Knasted er et godt menneske, når han gider. Og det gør også, at folk står heller ikke i taknemmelighedsgæld til ham. Det sætter jeg selv gevaldigt stor pris på. Men Knasted er helt klart en konstruktion, og han har mange af de egenskaber, som Gustav også selv satte pris på. Til gengæld er det også sådan, at der er også en anden side af Gustavs karakter. Vi kan også godt sige, at det gælder hos alle mænd. Vi har jo nok en blanding af Knasted, og så er hans på nogle punkter modpol, overlærer Clausen, som optræder både i den første roman, du nævner om Knasted, altså Livsens Ondskab, i forestillelsen Knasted, og han optræder også en lille smule i den sidste roman, som Gustav skrev om Knasted, den der Pastor Sørensen og Company. Og der tror jeg helt klart, at Gustav har luret på en række mennesker. Når vi så tager den person, som ofte nævnes i forbindelse med romanen Livsens Ondskab, han optræder nemlig kun i den ene af de tre bøger om Knasted. Fra 1914, den såkaldte der fejrede han jo altså Emanuel Thompson, dels sin 25-års jubilæum som forfatter, og han holdt også en stor fødselsdagsfest. Han bor hjemme hos sin mor, som han på mange punkter tyranniserer, og han er bidt af en eller anden syg tanke. Han vil så gerne, at den fædrene går tilbage, motiv? Men han tænker ikke over, sygdom, eller når man først er gårdejer, så er der virkelig arbejde. Det vidste man dengang, det ved man sandelig også i dag. Det er ikke nogen let sag at drive et landbrug, og det var den udmærkede moder til Emanuel Thompson godt klar over. Men han var fuldstændig manisk besat af den tanke, jeg skal den fædrene går tilbage. Og da den så endelig lykkes for ham, så er det jo, han siger de berømte ord, da Knasted og Clausen besøger ham. En skulle aldrig have sine ønsker opfyldt her overlærer. Og det er jo så også Clausen, der kommer til at høre det. Han nævner også for Knasted. Og Knasted kan jo så konstatere, og det er jo også det, som Henrik Ibsen nævner i sit skuespil Vildanden, tager man livsløgnen fra et gennemsnitsmenneske, så er det farligt. Og det er det, der sker for Emanuel Thompson. Ham går det egentlig rigtig skidt, efter han har fået sin livsdrøm opfyldt. Og der er Knasted langt mere realistisk. Han tager verden, som den er. Men ja, det er jo egentlig også et udtryk netop for dobbeltmoral, som han jo selv tager gas på, men han havde jo også selvironi. Han ville gerne være medlem af ikke alene et fugleskydningsselskab, men det kongelige danske skydebroderselskab. Fint skulle det være. Og det var jo netop også landets topfolk, blandt andet selveste kong Frederik den 8., der var medlem. Så det var vældig godt for ham. Og han havde også bestilt en fin skydetavle, hvor kastellet er afbildet. Og det er vi glade for i dag, fordi det er et meget nydeligt maleri, så man kan se, hvordan kastellet så ud på hans tid. Han blev nu aldrig fuglekonge, men medlem, det var han, der lige godt. Men Louis, og du skal have tak, fordi du kom for og fortalte fordi, os, at Gustav Wied, så var han lidt ved musikken, og selv i de højeste kredse. Ja, vi så jo, at han fik en hel side i, var det Blæksprutten, må det have været i sin tid, hvor man ser ham komme gående som en meget lille person, der må række hænderne i vejret for at kunne gå hånd i hånd med de store, han gerne ville mænge sig med. Men på et vist tidspunkt, så begyndte det at gå noget ned ad bakke for ham. Der blev lidt længere imellem de enkelte manuskripter, og samtidig så var helbredet jo ikke sådan så godt, som det kunne have været. Men noget af det sidste, han fik opført på et teater, mens han selv levede, det blev jo simpelthen sablet ned. Hvad skete der? Ja, det var meget trist, at det skulle gå sådan. Hans største satyrspil, det er et meget omfattende satyrspil, det hedder Dansemus. Og
det var i samtiden meget svært at spille, fordi der er en bunke optrin med forskellige personer. Så foregår der en ting, så foregår der anden ting osv. Men det kan lade sig gøre i dag. Vi så for år tilbage på Aarhus Teater stykket opført. Det var fremragende. Og der gjorde man jo det, at man satte spot på de personer, der pludselig optræder i scene A, og derefter scene B osv. Så det gjorde man vældig fint. Men det var svært at spille i samtiden. Og derfor var der mange, der havde sagt til Gustav, kunne du ikke tage bare en lille del af dette store satyrspil, omforme det og gøre til et særligt spil? Så er det meget lettere. Det kunne Gustav ikke lide. For han havde det jo sådan, at når han først havde skrevet en ting, så var tingen jo færdig. Men han gik alligevel på den, men han gjorde det ikke alene. Han havde en til at hjælpe sig. Og det var tit netop, når der skulle omformes noget, så var der en, der gik i kompagni med ham. Og det var selveste fru Emma Gad, damen med takt og tone. Hun var jo også gift med en højtstående søofficer. Så Gustav plejede også de kredse. Emma Gad var meget god til det litterære, lige så vel som han selv var. Men de fik så flækket sammen skuespillet Kærlighedens Kispus. Og man kan jo sige, at det er jo et problem for en forfatter, når man har skrevet noget, der er fremragende. Så forventer offentligheden, at så skal det blive bedre og bedre. Det kan man jo ikke forvente. Og derfor må man også sige, at Kærlighedens Kispus var ikke det bedste, han havde skrevet. Men forventningerne var sikkert store i offentligheden. Det var det så ikke hos Gustav selv. Premieren var på det daværende Casinoteater. Han tog ikke engang selv sig med til premieren. Så han telegraferede til teaterdirektøren, er vi myrdet? Og fik svaret, håber nej, frygter ja. Som du selv siger, kritikken den var ikke overstrømmende. Og det blev det sidste, han skrev. Ja, for i 1914, der fejrede han jo dels sin 25-års jubilæum som forfatter, og han holdt også en stor fødselsdagsfest, men han tog også liv af sig selv. Og har man nogen motiv? Var det sygdom, eller var han udskrevet, eller hvad gjorde han? Ja, det bliver der jo skrevet meget om, og det er jo altid svært, når folk ikke efterlader sig noget skriftligt, eller man er helt sikker på, hvorfor de gør det. Jeg kan kun sige, hvad jeg selv tror, men andre kan jo tro noget andet. Jeg tror, at der var ting, der summede op. I 1914, der dør hans ældste bror Karl, som han satte meget pris på. Det var han frygtelig ked af. Kort tid efter udbryder 1. verdenskrig. Der blev han deprimeret. Han havde gode venner både i Tyskland og i England, og han synes, det var fuldstændig absurd, at unge mennesker skulle slå hinanden ihjel uden nogen som helst grund. Og jeg forstår ham godt, for det var da fuldstændig vanvittigt. Men han sagde det ikke direkte. Han gik rundt og sagde, at man kan lige så godt lægge sig til at dø, når kvinder skal have valgret. Det fik de jo som bekendt året efter i 1915. Vi har før nævnt hans maveproblemer. Han havde altså store mavesmerter. Og de var så alvorlige, så han jo måtte tage smertestillende midler så ofte og så mange, så hans læge gang på gang måtte sige, Gustav, jeg kan ikke skrive så meget op til dig, du kan ikke tåle det. Så Gustav gjorde det, at han kontaktede nogle af sine venner og sagde, kan I ikke få noget skrevet op hos jeres læge til jer, så kan jeg købe det af jer. Kort sagt, han tog altså meget. Alice havde en teori om, at han døde på grund af overdosis. Det ser jeg ikke nogen grund til at mene, men hun havde det jo også frygteligt dårligt med, at han begik selvmord. Og hvad kommer så som det sidste, det tror jeg. Når man så både har det rigtig skidt fysisk og rigtig skidt psykisk, så skal der nok næsten ingenting til. Og så tror jeg, at lige netop kritikken af Kærlighedens Kispus var lige det, der fik bæret til at flyde over. Så kunne han ikke mere. Han tog cyankalium. Det kan ikke anbefales.